Scalflex, der har til huse her i Viborg i Danmark, er blevet grundlagt i 1974. Det største produkt, vi har i vores malingsserie, det er absolut vores Scalzim 100. Det har vi produceret lige siden vores grundlæggelse og er løbende blevet udviklet på og forbedret og optimeret, så det i dag har en utrolig stor udbredelse og en utrolig stor anvendelse. Og det er lavet på basis af ene råvarer, forskellige mineraler og fyldstoffer og pigmenter fra Europa. Scalzim 100 er meget vejrbestandig og kan derfor også anvendes udvendigt i kystnært og meget fugtigt klima. Scalzim 100 tåler højtryksrensning. Inden påføring af Scalzim 100 skal muren forvandes med vand eller betonbinder. Forvandingen sker med rulle eller med en vandslange, der er monteret med forstøver. Efter forvandingen opblandes den pulverbaserede Scalzim 100 maling med vand i forholdet 10 kg Scalzim 100 til 6 liter vand. Blandingen røres grundigt igennem med et piskeris monteret på en boremaskine. Efter få minutter opnår blandingen en blind og ensartet masse og er nu klar til påføring. Vi begynder påføring med en pensel i hjørnerne. Herefter fortsætter vi med en rulle. Efter 3 dage kan vi påføre endnu et lag maling, hvis det skulle være nødvendigt. Scalzim 100 fås i 9 flotte grundfarver, som kan tones lysere efter ønske. Det er nemt og enkelt at tone Scalzim 100 selv.